Der er vaskeægte bundgyser i Odense, når Esbjerg kom på besøg. Det er altså nummer sidst og nummer tredje sidst OB og Esbjerg. Og hjemmeholdet kan altså lægge lidt afstand til Esbjerg, hvis de formår at få alle tre point. Og Esbjerg, de ser altså skidt ud på udebanen. Og de ser rigtig skidt ud på udebanen. De har tabt 5 udekampe på stribe. De 4 af dem med 3 mål eller mere, og de 4 af dem uden selv at score. Altså, jeg tror, de får det svært i OB, hvor smilene kom frem igen efter hjemmesejren over Brøndby, men OB var så tilbage i sit samme, det velkendte, uskarpe jeg i det seneste mod FC Midtjylland. Ja, det var det der uskarpe OB-angreb, som jeg også har hæftet med oppe i Herning. Altså, der bliver ikke scoret særlig meget mål. Jeg kunne godt forestille mig, at vi får en kamp, hvor dem, der kan holde nullet, trækker længst i strå. Ja, jeg er tilbøjelig til at give dig ret. OB har jo Elmar Krini tilbage, en utrolig vigtig spiller, der ligger som bølgebryder derinde, og er netop kommet tilbage efter endnu en af sine utallige karantænedage, så jeg satte sig faktisk på det rene ettal. På det rene ettal. Jeg tror, vi får en kamp, hvor der bliver scoret højst 3 mål, spiller som Asian Handicap, så penge i retur ved præcis 3 mål. Jeg tror altså, igen, begge hold har lige været i aktion her i mandag og søndag, og nu skal de så spille her og med lidt uskarpe angriber, og vi skal ikke give for meget væk, så tror jeg, det bliver god defensiv fokus under 3 mål at spille her for mig. We'll be right back.